Mit navn er Henrik Risvig. Hvis du overvejer at købe charter, så har jeg nogle gode råd til dig. Køb der, hvor markedet det er størst. Og det er altså ikke i Danmark. Det tyske marked er måske 20 gange større. Samtidig så er der en enorm fleksibilitet. Du kan komme afsted midt i ugen, og samtidig kan du komme afsted i 4, 5, 6, 9, 10, 16 dage, eller hvad der nu passer dig. Markedet er altså kæmpestort og komplekst. Store markeder giver ofte gode priser, og det gælder også her. Det er ikke unormalt at kunne spare 20%, nogle gange mere. Til gengæld er markedet så enormt komplekst og stort. Deutsches Institut für Servicequalität undersøgte markedet i 2015 og fandt, at der kan findes prisforskelle på det samme produkt på helt op til 50%. De anbefaler derfor, at man bruger rejsesøgemaskiner, der søger på tværs af rejsebureauerne. Men selv der er det også komplekst, fordi bruger du den forkerte rejsesøgemaskine, så vil den gennemsnitlige ekstra omkostning for dig være 7,4%, fandt de. Det gælder altså om at finde den rigtige rejsesøgemaskine. Rejsesøgemaskiner i Tyskland er noget kæmpestort noget. Første gang du prøver det, får du nok den samme følelse, som hvis du er vant til at handle i en kiosk, og pludselig ender i Bilka. Alting er super billigt, men der er også alt for meget på hylderne. Du har derfor svært ved at finde rundt og bliver frustreret. Den følelse vil jeg gerne hjælpe med at dulme, og det vil jeg gøre ved at lave nogle analyser af de forskellige rejsesøgemaskiner, og så vil jeg give dig nogle råd til, hvordan du kan bruge dem, så du kan finde den rejse, der passer netop til dig, og du kan komme afsted til den bedste pris. God fornøjelse.